Hej, jeg hedder Emilia, og jeg er 20 år gammel, og jeg har været i Voxup i 3 år, hvor jeg det seneste år har været manager. Jeg startede som tjener i Voxup, da jeg gik i gymnasiet i en af deres restauranter, hvor jeg så herefter efter gymnasiet blev rykket til en af de andre restauranter, hvor jeg var chefleader. Og så blev jeg så rykket til en tredje restaurant igen, hvor jeg så blev manager. Så jeg har været på mange af de forskellige restauranter og været på de forskellige positioner, der er i restauranterne. Det, at jeg er blevet rykket rundt til de forskellige restauranter i Voxup, det har gjort, at jeg har kunnet udvikle mig mere, og der er et dejligt team rundt i de forskellige restauranter, så man hjælper meget hinanden i de forskellige. Det er derfor en af fordelene ved, at Voxup er blevet sådan en stor kæde, hvor der er sådan et stort team, og man alle sammen kan hjælpe hinanden rundt i de forskellige restauranter. Og så synes jeg også, at man lærer meget af ved at være rundt i de forskellige restauranter og hjælpe hinanden der. Jeg blev manager, fordi jeg gerne ville udvikle mig mere inden for Voxup. Og jeg kan rigtig godt lide, at være tjener og køre servicefaget, så derfor ville jeg også gerne, efter at have været her i lang tid, have lidt mere ansvar og have ansvaret for ens egen restaurant, hvilket man meget har her. Voxup er jo en kæde, men der er meget sådan frihed under ansvar, så man står for den restaurant, man er manager i. Og her der står man så for ligesom at opbygge et godt team og teamledelse og både det administrative, men også driften, og sørge for, at hele restauranten bare hænger sammen og fungerer. Det har været dejligt som manager, at man har noget mere ansvar, og man kan sætte sit præg på restauranten og på det hold, man har i restauranten. Det er en fordel at Voxup er en kæde, fordi der er så mange restauranter, og derfor er vi også en stor managergruppe, som alle sammen er gode til at hjælpe hinanden, hvilket også hjælper meget managersne her. Og der er også bare et godt sådan social sammenhæng hos managersne. En gang om måneden for eksempel, så mødes managerne til et managermøde, hvor der også er et socialt engagement efter. Så man er god til hele tiden sådan at holde kontakt med dem, og derfor så hjælper man også hele tiden hinanden og kan god sparringspartner med de andre. Hvis jeg har nogle udfordringer i min restaurant, så kan jeg altid vende det med de andre managers og høre, hvad de vil gøre. Så man kan altid gå til de forskellige managers, hvilket er dejligt med sådan en stor managergruppe. Også i forhold til mine tjenere, så kan jeg altid låne mine tjenere ud til de andre managers, og så kan de for eksempel lære dem op eller udvikle dem inden for noget, som de er ekstra gode til. Så vi er virkelig gode til at bruge hinandens kompetencer, så man kan forbedre hele ens hold. Udover managergruppen, der er, så er der også driftledelsen, hvor man også altid kan spare med dem og få masser af hjælp. Og igen, der er meget det her frihed under ansvar, så man har ansvar for sin egen restaurant, men de er der altid sådan til sparring og til hjælp. Så det er dejligt, at man altid kan gå til folk. Hver kvartal så laver ledelsen også individuelle mål til managersne, som er med til at motivere en selv, men også alle ens medarbejdere. For så er der sådan nogle salgsmål blandt andet, og så skal man så nå de her mål her. Så det er også med til, at jeg skal skabe motivation i mit hold og sørge for, at der er også nogle præmier, man kan vinde, og gøre så de har lyst til at komme op og der har lyst til at lige gøre det ekstra. Og så har jeg også selv nogle mål, som jeg hele tiden skal være op på og holde øje med, at alt ligesom spiller. Min dagligdag som manager, det består af, at man har nogle servicevagter ude på gulvet sammen med sine tjenere, hvor man sørger for, at der også bare er styr på gulvet, og alle gæsterne har det godt. Herudover så er der også noget administrativt, hvor man skal sørge for, at hele restauranten spiller. At der er fokus på al rengøring og lageret, og alle tingene bliver bestilt. Og så er der også meget fokus på at hele tiden at holde holdet godt og sørge for, at der er feedback til medarbejderne. Og hele tiden sørge for, at alle har det godt i restauranten, planlægge møder eller mus-samtaler. Når man er manager i Voxup, så er der så en funktionærkontrakt, hvor der er en bonusordning og pension og sundhedsforsikring. Så de her individuelle mål, man får i løbet af kvartalet, de er så også en del af den her bonusordning, der er. Voxup er hele tiden under udvikling, så derfor er manager heller ikke det sidste step. Man kan udvikle sig meget mere, hvis man virkelig brænder for ledelse. Og for eksempel vores head of trainer, han startede som tjener i Voxup, så der er en god mulighed for at udvikle sig. Så hvis man brænder for ledelse og teamudvikling, så her hos Voxup, der har vi også nogle lederkurser, som man kan få, så man kan udvikle sig meget her i Voxup, da kæden hele tiden er i udvikling.